Hej med jer. Rødspætte og romkugle står klar i Piratkronen, hvor vi har lovet at hjælpe Dr. Træls. Han synes, det er så svært at stoppe med at ryge cigar, men han vil gerne holde helt op før efterårsferien, hvor han har inviteret sin mor til Jesper Hus. Du skal altså også strække ud, Dr. Træls. Jeg behøver aldeles ikke strække ud, romkugle. Jeg er i perfekt form. Nej, hvis man ikke strækker ud, så kan man altså blive helt slatten og falde sammen. Ja, røvligt. I er kommet med en masse gode forslag til, hvad Dr. Træls skal gøre i stedet for at ryge cigar. For eksempel at begynde at dyrke yoga. Rødspætte, romkugle og Dr. Træls, er I klar? Jeg håber, at I kommer og besøger os i Jesper Hus til efterårsferien til vores Halloween-åbning. Vi pynter op over det hele og laver en masse nye hugo-shows med monstre og spøgelser. I kan lave græskerhoveder på ansigtsmaling og prøve halmballe-labyrinten. Og så kan I vinde Jesper Hus sæsonkort til næste år for hele familien i vores skattejagt, da Dr. Træls var dreng. Åh, stræk dig! 10% mere! Nu synes jeg godt, jeg kan mærke, at jeg bliver lidt slatten. Okay, det kan godt være, at vi skal finde på noget andet, så. Hvad synes du, vi skal gøre?